Hvad gør det ved et menneske, der selv synes, at vedkommende har lavet en stor og vigtig præstation, at den så bliver underkendt? Nu er det jo en situation, award-tid, og der er det så heldigt, at der kører en nomineringstraumegruppe, som du sagtens kan være observatør til, og se, hvordan man kan arbejde med den her situation. Det vil jeg meget gerne. Jeg hedder Carsten. Hej Carsten. Det var en torsdag, og jeg står med Politikens kultursektion i hånden. Og Bordingkomiteens nomineringspressemeddelelse. Ja. Jeg har brug for, at jeg kan mærke tillid. Jeg har brug for, at verden er god at leve i, trods alt. Det blev selvfølgelig til sidst for meget for min samleverske. Så hun skrev i biografen og så klumpfisk. Nej, ikke klumpfisken for helvede. Det giver for det første stor tvivl, usikkerhed, som altid vil være i for eksempel skuespillere. Du er jeg ikke. Og det kan gøre, at en selvopfattelse står på spil. Ser jeg verden rigtigt, eller gør jeg ikke? Og den er meget, meget fundamental, den her selvopfattelses, den selvforståelse, der er i det. Jeg vil godt lige sige, at jeg er på ingen måde bitter. Jeg er ikke bitter, og jeg er ikke vred. De har nomineret 4, og de plejer at nominere 5. Men der var ikke kun plads til 4. Og den ene af dem er en teenager, og den anden er en svensker. Ikke? Hej Siren, har du noget at bidrage med? Ja, derudover så kan jeg jo ligesom jeg andre måske også undre mig lidt over, at jeg ikke er nomineret til den her. Du er jo også den yngste i forsamlingen her. Ja, det må man sige. Det vil være en udlevelsesterapi, en gestaltterapi, hvor det psykiske og det fysiske på en måde skal være i balance. Så jeg kommer her, Carsten. Altså, hvad laver du egentlig her, Anders? Jeg føler mig også som også. Men du er nomineret. Jo, men det er jo i en birolle, det er jo ikke i det her, hvor vi snakker om sammen med svenskerne og teenageren. Er du nomineret til en bolig? Ja, men Carsten, lad nu være at gå. Han vinder den jo alligevel ikke. Han har aldrig vundet noget.